Og velkommen til den her video. I dag så skal vi spille Rivals. Og så, ja, lad os komme ind i det. Og jeg har prøvet at spille det før. Så er vi inde i det. Ja, det er lidt længe siden jeg har spillet det. Men jeg er level 70. Så første runde, lad os komme ind i det. Okay. Jeg tænker, jeg tager den her. Nej, den her. Jeg er bedst i den her. Yay. Okay. Jeg tager sniper, den. Knife og den. Okay. Jeg er ikke særlig god. Ej. Men alle jer, der ser med derude, husk at like og subscribe. Nej, jeg faldt ned. Nej. Jeg kan ikke tabe til en, der er lower level end mig. Jeg skal bare finde ham, og så sniper jeg ham. Ej. Kom nu, backstab. What? Men okay. Jeg tror, jeg taber den her. Jeg vil gerne vinde. Kom nu. Let him cook. Let him cook. Hey. Skal jeg prøve at lave en no-scope? Jeg troede lige, jeg ramte ham. Ja, kom så. Nej, han fik mig. Kom så. Jeg skal vinde. Kom så. Oj. Hvor er han? Smart idé, men du kan ikke. Nå, skulle det godt. Hvor er han? Han stod her. Siger. Jeg fik ham. Han kunne ikke narre mig. Kom så.
ham ikke. Ramte jeg ham ikke? Guys, prøv at stoppe videoen, når det er, jeg sigter på ham. Hvis det er knife time. Ham her, han er holy knife, man. Det er også bare mig, der er dårlig. Okay. Lad os prøve en til runde. Okay, stopper musikken ikke? Irriterende. Okay. Nej, ved du hvad? Dig? Skal jeg kæmpe mod dig? Okay. Holy dead now. Okay, vi tager den der. Vi tager den der. Jeg tager det her. Hun er sikkert pro hende her. Men hun er auto, fordi hun er på telefon. Dead. No snipe. Ah, jeg sniper. No snipe. Jo. Snipe. I just hit the jackpot. I just hit the jackpot. Okay, bazooka. Bazooka. Kom, Mr. Bazooka. Yeah, bazooka time. Bazooka. Bazooka. Tager vi ikke begge to? Jo. Bazooka time. I just hit the jackpot. I just hit the jackpot. You know, hun er dårlig. I just hit the jackpot. Nu tager jeg sniper. Okay, jeg står bare her. What up, kid? What up, kid? Spam? What up, kid? Spam? Men okay, hvis det er spammertid. Kig, det her, det er en spammer, hvor man dør på et shotgun-skud. Nu skal du. Holy hacker. Prøv at kigge, guys, hvordan jeg rammer hende. Prøv at kigge på det. Holy hacker. Ærligt, holy hacker. Holy hacker. Holy hacker. Holy hacker. Nej. Okay. Den siger, jeg skal gå herind. Men ærligt, holy hacker. Okay, jeg skal lige... Holy hacker. Jeg kan ikke komme over det. Bare så meget. Okay. 5 ud af 5. Kom så, guys. Vi skal vinde. Vi skal vinde, mand. Kom nu lidt. Kom nu lidt. Ja. Kom så. Okay. Nej. Splash. Splash.
Kom nu. Splash, big splash, big splash. Ja, kom nu lidt. Okay, vi vinder det her. Vi vinder det her. Kom nu. Der er en, der... Nej. Jeg tror lige, der var en, der lever. Katana 100%. Okay, kom nu. What the? Hvor stod ham der? Ja, godt ramt. Godt ramt. Kom nu. Vi skal vinde den her 5-5. Nej, pas på. Bag dig, bag dig, bag dig, bag dig, bag dig. Hey. Kom nu. Kom nu, guys. Ja. Han kan godt. Nej. Hallo, vi bliver nødt til at logge ind. Okay, jeg så bare lige alle rooms. Men okay. Kom, jeg går med ham her. Der. What the? Fik ham? Jeg prøvede at lave trickshot. Jeg vil være en runde. Okay, kom så. Ham her, han skal bare dø. What the? Hvad er den? Døde er den? Sygt. Trickshot. Kig derop i højre hjørne. Jeg har lavet trickshot. Ja. Okay, lad os prøve at se, om vi kan lave trickshot. Ui, så en derhen. Vi ramte begge hinanden. What the? Sygt. Det er sindssygt. Kan det ikke lige give os en chance, mand? Vi er mega dårlige. Hvad laver ham her? Kommer bare med knife. Jeg har ikke knife. Ja, ved du hvad jeg har? Jeg har katana. Fuck. Ej, undskyld jeg banner. God dang it.
Det må ikke vinde. What the? Ja, mega skæv. Nu er irriterende. Okay, guys, håber I nød den her video. Og ja, husk at like og subscribe. Det vil jeg sætte rigtig meget pris på. Så ja, vi ses i næste video. Vi ses.